Hej og velkommen til en ny kort lille analysevideo her fra Eastfang Trading. Den her video her, den er cuttet over i to dele. Det vil sige, første del den går over to store markeder, det danske marked og det svenske marked, som jeg lige vil gå kort igennem. Det er stadig de to markeder, jeg ser meget på, og det er de to, jeg tror, at vi over de næste par uger vil se en stor vækst i. Anden del af videoen den går så over nogle kandidater, som man kan kigge på i de her to markeder, som kan gå hen og blive rigtig interessante i de næste par uger. Men lad os starte med de to indeks. Det første vi kigger på her, det er det danske C20 Cap Index. Og der lavede jeg i den forrige analysevideo for nogle uger siden, der snakkede jeg om, at det her niveau hernede på 928, at det var et niveau, man skulle holde øje med, fordi det kunne godt gå hen og blive rigtig interessant. Det havde nemlig været interessant flere gange før, og nu, jamen der ramte vi så niveauet igen. I starten af november måned, der kom vi ned og ramte de her 928. Så det er her, jeg begyndte at kigge efter nye muligheder i det danske marked her. Som vi kan se, så er vi altså steget en del derfra. Vi ligger på 981 nu. Men vi har et topniveau, der ligger helt op på 1060. Så der er et godt stykke vej til, vi rammer toppen af det her indeks. Så derfor så tror jeg stadig, at det danske indeks over det næste stykke tid, det vil stadig være et rigtig interessant indeks at holde øje med. Så danske aktier ser jeg som interessante lige nu, fordi der godt kan være noget potentiale at hente her. Et andet marked, jeg har kigget meget på, det har været det svenske marked. Det svenske marked over de 30 største aktier i Sverige. Og det har jeg også set som et interessant indeks. Der sagde jeg i den forrige analysevideo, at det her niveau på omkring de 1467 op til omkring 1480, at det skulle brydes, før vi så, at den her trend her, den vil begynde at starte i en stærk opadgående retning. Den kom vi igennem. Vi kom tilbage faktisk og testede det her 1467 niveau, og derfra, jamen der har vi bare kørt op og ligger nu på omkring 1534. Så det har også været et interessant marked at følge de sidste par uger, og der tror jeg også stadig, at der er en del potentiale at hente her. For vi har en tidligere topniveau, der ligger op omkring de 1700, så der er stadig et godt stykke vej derop til. Vi har lige nu ramt et niveau her på omkring 1530, som vi skal holde lidt øje med, og vi gerne skulle se, at vi brød igennem. Jeg vil meget gerne have markedet op over de her 1550, da vi formentlig har nogle stop losses og noget, der ligger over de tidligere toppe herover. Så kan vi se, at markedet lige kan få skubbet sig op over det, så kan vi godt få et stop run, der skubber os højere op. Men det er ligesom de to markeder, jeg stadig holder rigtig meget øje med. Det er det svenske marked og det danske marked. Der tror jeg godt, at vi kan finde nogle interessante aktier i de her indeks her, som vi kan handle. Det første, vi starter med, det er også en aktie, som jeg har nævnt et par gange i de sidste par uger, og det er det danske Novo Nordisk. Novo Nordisk har nemlig haft et rigtig stort fald tilbage, men nu er det ligesom begyndt at vise, at der er noget køberstyrke at finde i markedet stadigvæk. Vi har haft en nedadgående trend, der har kørt meget aggressivt nedad, og nu har vi så brudt den fraktallinje i en opadgående retning. Og det plejer at være et positivt signal til, at vi skal begynde at stige. Det virker ikke hver gang, men det virker en god portion af gangene. Så derfor så er det noget af det, jeg holder rigtig meget øje med. Her er det en ugegraf, vi kigger på. Og der har vi altså på den lange bane brudt ud af den her nedadgående trend. Så det kan godt sige noget om, at vi måske er skift fra den her nedadgående tendens her til at finde noget positivt i markedet igen. Og hvis vi åbner en dagsgraf her i stedet for, så kan vi også se, at vi her er brudt ud af den her nedadgående tendens. Vi har lige fået et lille tilbagefald, hvor vi har testet toppen af den nedadgående fraktallinje, og så har vi virkelig set nogle købere komme til. Vi har et stort gap i markedet, der ligger herover. Og gaps, de har det med typisk at blive lukket på et eller andet tidspunkt. Og når vi nu ser, at vi allerede nu er begyndt at lukke det her gap her, så vil vi første target, det vil ligge på omkring de 275 op til 280. Der er stadig et godt stykke op til toppen, og der tror jeg ikke, at vi skal regne med, at Novo Nordisk bare lige et ryg tager den op til toppen her uden nogen som helst tilbagefald. Så det første, jeg venter på, det er, at vi rammer det her område på omkring de 275 til 280.
der vil begynde at kigge på, om markedet mister lidt momentum, om der kommer nogle sælgere til, og hvad man skal gøre derfra. Mister markedet ikke momentum, så holder jeg bare fast i aktien, indtil det sker. Men det første punkt, jeg leder efter, det er altså de her 275-280. En anden aktie, som jeg også har kigget rigtig meget på de sidste par uger, men først nu rigtig er begyndt at blive interessant, det er det svenske selskab Hennes & Mauritz. De har også brudt ud af deres nedadgående fraktallinje. Vi har ramt et niveau her på omkring de 258, som tidligere har været rigtig interessant, som vi har testet op til flere gange. Og da vi så, at markedet faldt tilbage til det niveau igen, så begyndte vi ligesom at se nogle sælgere, der kom ud af deres positioner. Vi begyndte at se nogle købere komme til, og nu har vi set de købere virkelig tage fat over flere omgange. Så Hennes & Mauritz er også en aktie, som ser rigtig interessant ud lige nu. Jeg er gået long i Hennes & Mauritz. Jeg vil meget gerne have, at vi lige stiger op over omkring de 280, da vi formentlig også har nogle stop losses til at ligge heroppe, og vi nok også har nogle købsordrer, der ligger her omkring. Så kan vi stige op omkring de 280, så vil det være et rigtig godt og positivt signal. Det er ugegrafen, vi har åbent lige nu, så det er en mere langsigtet position. Det er en aktie, som jeg gerne vil holde fast i så lang tid, at der er den her positive tendens i det svenske marked, da det lige nu ser ud som om, at Hennes & Mauritz han halter lidt efter i forhold til, hvordan det svenske marked bevæger sig. Så det kan godt være, at den lige pludselig begynder at indhente det, og det kan også være, at det svenske marked falder ned, og de på den måde mødes igen. Men Hennes & Mauritz er i hvert fald en aktie, som jeg holder rigtig meget øje med, og som jeg allerede har taget nogle positioner i. Den sidste, vi skal kigge på, det er det svenske selskab Alfa Laval. Det er også nærmest samme historie. De har også brudt ud af deres nedadgående fraktallinje her. Det er en aktie, der også i en længere periode har kørt lidt nedad, ligesom resten af markedet har. Nu har vi så set, at vi har fået sådan en second entry short, som er noget af det, som jeg kigger rigtig meget efter. En second entry short, det er nemlig oftest et tegn på nedadgående retning. Men når en second entry short skifter til at blive en second entry failure, så kan det mange gange give sådan en stop-run effekt, fordi der er en masse, der shorter på de her mønstre her. Og derfor så kan det være, at lige så snart vi er brudt over det niveau her, så får vi sådan en stop-run effekt, der skubber aktien længere og længere op. Så Alfa Laval er en aktie, jeg holder rigtig meget øje med, og den er jeg også gået long i, fordi de netop har lavet et rigtig flot mønster, som jeg typisk handler rigtig meget på. Og når det så ramler sammen med, at de har brudt ud af deres fraktallinje her, så er det igen bare et rigtig positivt signal. Åbner vi dagsgrafen her, så kan vi også se, at vi har haft et niveau her på omkring de 139, som vi har testet op til flere gange. Det har vi haft lidt svært ved at bryde igennem, men nu har vi set, at vi har brudt igennem det. Vi har faktisk testet det igen, og vi bevæger os væk fra det endnu en gang. Så Alfa Laval synes jeg også er en rigtig, rigtig spændende aktie, som kan give nogle gode opture her over de næste par uger eller næste par måneder. Så Alfa Laval, Hennes & Mauritz og Novo Nordisk, det er 3 aktier, som jeg allerede er long i, og det er 3 aktier, som jeg vil holde rigtig meget øje med i de næste par måneder fremad. Men det var lige en kort opsummering af mine analyser på de her aktier her. Jeg håber, du fik noget ud af det, og så er du altid velkommen til at se mere på min YouTube-kanal eller på min hjemmeside www.esvang-trading.dk. Ellers tak, fordi du kiggede med, og så må du have en fortsat god weekend og god handelløs, når vi kommer til den nye uge.